Jeg kunne godt tænke mig med det her opslag at sætte fokus på ensomhed. Hvad er ensomhed? Folk sidder alene, og det gør mig faktisk lidt ked af det, at folk sidder alene og har det svært, måske ved at komme ud. Og for mit vedkommende, der ved jeg, hvad det vil sige, og kan have svært ved at komme ud. Jeg har oplevet siden marts måned, og har haft det rigtig, rigtig svært. Jeg har mistet min ekskæreste i marts måned. Vi har en datter sammen, og vi kunne snakke om alt omkring vores datter sammen, men ikke så meget omkring andet, men det var rart egentlig at have en, man kunne snakke med. Og jeg kunne godt tænke mig, at det skal ikke være tabu at være ensom. Jeg kunne godt tænke mig, at man åbner lidt mere op omkring det, og ikke ligesom gemte sig omkring det. Og nogen, de kan også godt have angst samtidig med. Det kender jeg for mig selv, at det kan være rigtig, rigtig svært at komme ud og finde nogle steder. Hvor er det, man skal gå hen? Hvor er det egentlig, hvor kan man søge hen? Og der er mange muligheder, også med hensyn til TikTok. Og folk vil nok bare sige, man skal bare tage ud. Jamen, hvor skal man tage hen? Hvor skal man opsøge de der folk henne? Jeg har kæmpet i mange, mange år med det. Med at komme ud. Selvom jeg havde en at snakke med. Men nu, efter at min ekskæreste døde, der kan jeg godt mærke, det er blevet rigtig, rigtig, rigtig svært. Det er blevet rigtig svært. Så jeg håber, at der er nogen, der vil dele det her opslag, og så man kan få sat fokus på, hvad er ensomhed, altså hvad ensomhed egentlig betyder, at man ikke skal være bange for at snakke om det. Det skal ikke være tabu. For der er sikkert mange, som mig selv, der sidder og har svært ved at komme ud og finde, hvor er det, at finde nogle folk egentlig at snakke med. Jeg tror ikke, jeg er den eneste, der har det problem. Og kæmper med, og kæmper rigtig, rigtig meget med. Men jeg er glad for, at jeg har min datter. Min datter er på bosted, og der har hun det rigtig, rigtig godt. Og der besøger jeg hende, så tit jeg kan komme til det. Men jeg savner nogen i min hverdag at snakke med. Nogen, især nu, når man går i en periode her, hvor jeg har noget ferie, jeg er ved at afvikle. Det var noget ferie, jeg skulle afvikle inden 31.12. Og derfor så kommer man jo ikke ligesom ind på sit arbejde og sådan noget. Der kan jeg godt mærke, at når ikke jeg kommer ind på mit arbejde, og når jeg ikke lige har mine kollegaer at snakke med, så er det rigtig, rigtig svært. Det er det. Og jeg tror, at næppe jeg er den eneste, der har det på den her måde. Så lad os få sat fokus på, hvad det vil sige at være ensom. Så jeg synes, vi skal dele det her. Jeg synes, folk skal dele det her opslag, så det kan komme ud. Fordi jeg nægter at tro på, at jeg er den eneste. Så I må have en god dag, og en glædelig jul, og et godt nytår, når I kommer dertil.